velkommen til Antons køkken. I dag vil jeg lære jer at lave fransk løgsuppe, eller soupe de l'oignon, som de siger over i landet. Jeg vil starte med lige at snitte nogle løg, men der har jeg jo så heldigvis snydt lidt og hakket 5 løg i forvejen. Så er løgene blevet snittet, og nu vil jeg gå over i gryden med dem. Og nu vil jeg så varme op for kogepladen her. Sådan. Så vil jeg tage lidt smagsneutral vindruekerneolie, som vi skal sortere løgene i. Det skal lige varmes lidt op. Og her vil jeg så lige i mellemtiden underholde lidt med, at det er jo selvfølgelig alt sammen madvarer, som vi har fundet henkastet i affaldsspande omkring i Espergærde og Humlebæk. Nu er olien ved at være godt varm, så nu vil jeg tilsætte alle løgene, og der er 500 gram. Og så breder der sig jo en meget herlig duft i køkkenet af løg. Der er jo simpelthen ikke noget så appetitligt som duften af løg, der bliver stegt i rigelige mængder olie. Ja, og det ser jo godt ud. Så er løgene blevet dejligt klare. De er blevet fingyldne og dejligt bløde. Nu vil jeg så tage 7 dl vand i denne fine vase. Det skal lige understreges, at det er ikke blomstervand. Det er helt almindelig vand. 7 dl, som jeg putter ned her i gryden, sammen med løgene. Sådan der. Sammen med et lille bouillonfed, eller makkelterning. Og så skal hele herligheden bare simre for svag varme under låg, og vi vender tilbage så straks den er klar. Så vil jeg lige tage lidt hvidløg og lidt hvidløgsstængel, som også skal i le soupe. Så tager vi det hakkede hvidløg ned i suppen her. Sådan der. Sammen med et rundhåndet drys chili. Et lille nip. En knivspids. Knivspids. Nu er vi nået cirka halvdelen af kogetiden. Og nu vil jeg så ismide lidt fløde for at give den lidt crema. Og cirka en tredjedel, eller bare en lille smule. Og så skal den bare lige have de sidste 5 minutter, eller 10 minutter, og så skulle den bare være der. Så er løgsuppen uden dekadøjne blevet færdig. Jeg har givet den masser af salt, for det kan sådan en løgsuppe rigtig godt tåle. Fordi at løg er en dejlig ting, jeg elsker løg, men rigelige mængder salt kan det nu godt tåle. Så jeg vil lige smage på den her. Ja. Den smager rigtig dejligt. Og det var så løgsuppe, det ikke synes på velbekomme. Nu skal vi lave en grøntsagssuppe med nogle af alle de lækre grøntsager, vi har fundet i dag. Og jeg vil lave en omelet med de æg, vi har fundet i Irma, og med en palette du chèvre, en gedeost. Så først så skal vi have snittet alle grøntsagerne og have vasket dem, det har jeg gjort. Og så skal vi også have, der skal også noget aubergine i her, og noget selleri, og nogle løg og nogle kartofler. Jeg tager nogle æg og knækker dem ud. Jeg hakker sådan
bare gøre lige mens løgsuppen koger. Nu skal vi lave grøntsagssuppen, og så starter jeg med at smide en gryde. Nu er løgene klar og bløde, så nu vil jeg hælde alle grøntsagerne i. Det er alt det, som jeg har snittet tidligere. Det skal lige stå og varmes igennem, før jeg hælder vand og mælk på. Så hælder jeg cirka 7 dl vand på. Og lige en rundt en gang. Og så lægger jeg lyd på. Så vil vi så lave en salat. Og i den salat vil vi så have peberfrugt og salat, icebergsalat, og jordbær og tomat og avocado. Vi skal lige tjekke, om den her avocado den er frisk. Og nogle radiser, som vi har fået, og lidt forårsløg. Og alt sammen har vi jo så fundet i en skraldespand eller container. I Irma, i Esbjerg og i Humlebæk. Og vi vil lige præsentere hver vores ret, inden vi begynder at spise. Ja, jeg har lavet dejlig soupe de l'oignon hernede, og den er blevet dejlig fin og cremet. Så har jeg lavet lidt salat med alle vores grøntsager. Der er lidt babyspinat og lidt forårsløg og tomat og radiser og jordbær og lidt icebergsalat. Og borsalat. Og så har jeg lavet, røræg med gedeost og bredbladet persille